Hej alle sammen og velkommen til. I dag skal vi lave endnu en Fortnite-video. Jeg så ud til, at der var mange, der så den sidste, så derfor tænker jeg, at vi skal lave en til. Og undskyld, hvis I ikke kan se så godt, eller skærmen er for langt væk. Det er jeg lidt ked af, men ja, jeg optager stadig på min telefon. Så, men jeg håber stadig, det bliver en god livestream, skulle jeg til at sige, video. Så ja. Hvis vi lige får tændt min Nintendo, så skulle det være meget fint. Og jeg gør lige sådan her, så burde I kunne se skærmen lidt bedre. Okay. Der er den Nintendo Switch her. Skal det ud af Nintendo Switch PC? Okay. Fuck. Okay. Så er vi good to go. Jesus, det er allerede meget 1 minut, fordi jeg ikke kan reagere med videoer. Og hvorfor fanden hedder den ikke til? Hold da. Jeg siger, hvis vi vil have, at jeg skal lave sådan nogle PlayStation eller computervideoer. Det kan jeg også sagtens lave. For jeg har både en PlayStation. Dernede, ja. Og en bærbar computer. Ja. Så det skal nok blive fedt. Jeg kan også se mit gaming setup. Eller ikke setup, men altså min gaming mus. Gaming tastatur, som jeg bare sætter ind til min bærbar. Og lige sådan. Fucking. Okay. Jeg må ikke dab i 2018. Det er kun på Fortnite, det er sejt. Mest fordi jeg har der dab i morgen. Ja. Jeg prøvede lige at lave dab med fingrene. Det gik ikke. Nå. Vi skal lige tage min controller her. Og så tager vi mit headset her. Ikke sponge, by the way. Det har jeg slet ikke noget subscribers til. Men jeg tænker, vi tager mikken ned. Og så prøver vi headsetet i. Og hvis vi spiller med nogen af mine venner, så kan det jo være, at jeg tænker med dem. Men så ved jeg godt ikke. Så bare ikke tænder bare sidde løst. Fik jeg lige sat ordentligt på, det går der ikke igen med. Hvad fanden har du det for noget? Skal jeg irritere med bullshit? Men at de laver nogle ordentlige nogen, mand. Ordentligt hvad? Plaster her. Altså. Har du ikke lige købt dem der? Og så går de i stykker? Det var fordi den ene foldede sig sammen der. Det der stykke, der skulle klistre inde. Og så prøvede jeg at rette det ud, men... Det er også fucking irriterende. Så var det bare sådan... Så er vi fandme da godt nok inde på min account. Ja, skal vi ikke? Så, ja, hvis det når... Det får der så sammen, inden man kan nå at rette det ud, for fanden altså. Det er ikke god til sådan noget, hvor man skal tage et stykke af, for at få det til at sidde. Forresten, video. Det er sgu ikke lige vant til. Ved I, hvad jeg har tænkt mig? Jeg vil vise jer mit logger. Så. Tada. Først har vi lækker fuld og sådan til backpack. Så har vi den her Calamity. Også i fuld. Jeg kan ikke lide den der. Ham her. Der er jeg. Jeg har den på. Frostbite. Hybrid. Lukes. What's up? Link. I'm a scary motherfucker. Raymond. I am coming tonight. Raven. Et eller andet med Red Menace of Anarchy. Rune. Oh, well, forward.
The Ice King. You just took my fucking donut. Prisoner. What the fuck? Mình nhớ một chiêu. No. Fire King skulle lige så kalde ham Prisoner, ja, Stadie 4. Malice skulle lige så kalde ham for Malice. Skin, dem til noget Malice. Sinister. Jeg kan allerede mærke, at den her video, den er fucking dårlig kvæld. Okay. Sinister. Corporate. DJ Yonder. I have seen some shit. Dusk. I am ugly and I'm proud. That's very fantastic. Ember. Mini Styles. Oh, favorite. Giddy up. I know where the fuck you live. Danger gonna. I'm tasty, so eat me, you Master Key. Mini Style, yeah. Nightshade. Where did my pizza go? Night. Der står creepy der, og creepy'er der. Men i den her, der er creepy'er. Og han siger, at øjne, de er sådan her. Det har du. Men kan jeg ikke lige gøre sådan her? Det var ikke meningen. Okay, ja. Ja, I ser fint der, ikke? Ja, sådan der. Onesie. Peely. Powder. Og hvad hedder han dog? Black Knight, skal jeg sige. Sancho Runde. Sidehunter. Hvor skulle jeg tænke, at han der Black Knight, når ikke engang det der er tæt på. Ja, på. Det er faktisk tæt på. Yay. Rock. White up. Laguna. Skull. Ring. Knockups. Open. First, we viser mine emotes. Hvad knap? Nå, jeg vidste ikke, der var før på tweeteren. Den fik jeg faktisk gratis. Jeg har protected min account fra skærmingssider. Flamingo. Den er mærkelig ud, for den laver katflip. Men det er så sejt og hul. Jeg kan høre lyden fra mit headset. Bare headsetet hænger nede på gulvet. Og så er jeg heroppe. Men jeg kunne lige gå væk. Jeg er lige i gang med at lave en video. Jeg har en. Yep. Yep. Oh yeah. Boy. Oh yeah.
Okay, det her begynder at blive kedeligt. Skal vi ikke bare vise det her med? Det er allerede ud af content. Skal jeg bare lære, men ikke skal vi slukker i en normal video. Ja, mine venner online. Derfor er mine venner online. Nå, jeg spiller PUBG. Jeg spiller noget dårligst. Og så får vi for noget godt content. Ikke også? Det er det, sådan noget. Jeg kan allerede mærke, at den her video det bliver værre end den første. Men jeg tror lige sådan her. Så kan I se bare en lille smule bedre. Så jeg kan se mit store hoved. Mit store krydderhoved. Der er default. Og den her kommunikerer du med default. En to. Jeg synes, det er en stor. Men jeg har ikke gjort noget. Og pisse, Louis, han er lige. Han er joinet. Skal jeg sgu spille med Louis, skal jeg lige det? Så får jeg mit headset på. Hej Louis, er det okay, du er med i en YouTube-video? Folk kan ikke høre dig lige nu, men det er fint. Ja. Og hej Olav. Olav, er det fint, I to er med i en YouTube-video? Okay, fedt. YouTube kan ikke høre jer to lige nu. Fordi jeg sidder og filmer med min telefon, mens jeg har headset på. Det er dumt af mig, men altså, jeg kan ikke gøre noget andet. Olav, du skal høre noget sygt. Den første video, jeg lavede, den fik 12 visninger på en dag. Den har fået 1 like, og jeg har 2 subscribers. Og en af dem, det er en YouTuber, som hedder Jørgen Bjørn. Ja, det er ham. Han er subscriber til min kanal. Jeg spurgte bare, om han ville, og det ville han gerne. Så shout out til Jørgen Bjørn. Sådan der. Snart. Ja. Fedt. Ja, selvfølgelig. Den nederste er week 8. Det kan jeg ikke, for jeg har klaret hele week 8, desværre. Ja, selvfølgelig. Skal vi ikke hellere lade Lucky? Det er en god idé, tænker jeg, fordi der er godt loot, og det er et hyggeligt sted. Og Louis, skal vi to have kagemand-skins på? Så får vi også lidt bedre content. Ja, jeg prøvede så at dig promote. Nej, jeg kommer til at gå dig til party leader. Fuck. Nå, men det er fordi, jeg blokerede dig. Jeg skal unblock dig først. Så det gør jeg lige, når vi kommer ind i gamet. Stil forresten ikke. Og til jer derude, stil ikke spørgsmål til, hvorfor jeg blokerede ham. Bare lad være. Okay, lad mig lige op og lade unblock. Sådan der. Add friend. Så har jeg spurgt dig.
Fuck, lyden er høj. Ja. Er du? Nej, Lucky. Eller Dusty. Skal vi have en Dusty? Vi har en Dusty. Forresten, min ven, Fake Funder, han har også en YouTube-kanal. Subscribe til ham. Han hedder, ja, Fake Funder. Ja. Eller Mini Ninja. Er det ikke Noras navn, der bare er hugget? Nå, okay. Stil ikke spørgsmål til, om han er hugget eller ej. Kald ham ikke nogen tyv. Jeg vil ikke have noget hate på ham. Hate mig i stedet for. I kan hate ham på hans YouTube-kanal. Scheisse. Fuck. Jeg kom til at slå den der ledning til mit headset, så min Nintendo den var ved at gå i stykker. Jeg griner, at jeg næsten smadrer min Nintendo. Det er ikke god mening. Det er ikke god mening, at jeg griner af det. Prøv den der ned. Fuck. For helvede. Ja, jeg kan ikke rigtig gøre noget. Mit kamera, eller min... det er jeg ked af video. Det var dårlig content alligevel, tror jeg. Desværre. Det er jeg ked af, stream. Eller video. Det er jeg sgu. Og det er jeg ked af, venner. Min telefon væltede desværre, så... Jeg håber, I kan se. Kan I se godt derude? Ja, det kan I. Perfekt. Mærmere. Forresten, video. Er der content endnu? Er der content? Louis? Er der content? Det ved han ikke. Men mor, hvis det er, så kan jeg faktisk... der vælter med kameraet igen. Det er jeg ked af. Det er for lidt. Skal du bruge en sko eller noget andet? Jeg bruger den her. Jeg skal bare lige bruge noget andet til at stille min mobil op af video. Og det er simpelthen fordi, at så vælter det ikke igen. Så jeg gør det faktisk for jer, ikke? Vær tilfreds. Det lød som om mit headset gik i stykker der. Det gjorde det heldigvis ikke. Skal vi ikke lade den i Lucky? Nej, fade. Ja. Olav Bjørst 666. Han må have ja. Nej. Okay. Jeg troede du havde afinstalleret liv. At du slettede liv, fordi at du slettede dit liv. Okay. Og drenge, hvis I vil, ikke? Så kan I jo også lige tjekke min kanal ud, hvis I vil det. Jeg kan bare... Fedt, tak. Hvis I vil, kunne I like og subscribe. Jeg har ikke tænkt mig at sige alt muligt med... Husk at like, subscribe og use code Orange Justice in Item Shop. Jeg er ikke en af de YouTubere, der... Jeg er ikke en af de der YouTubere, der tvinger alle sine venner til at subscribe. Jeg spørger bare, om I vil. Ja, jeg har ikke tænkt mig at være en af dem.
Ved du hvad der ikke giver mening? Nogle YouTubere, ikke? De siger, hvis I er ny til kanalen, så må I meget gerne subscribe. De kan sgu da ikke subscribe, hvis de ikke engang har set nogle af jeres videoer. Det er bare, der er en ny kanal, der hedder Jørgen Bjørn. Okay, det er måske. Jørgen Bjørn, hvis du ser den her video, undskyld, brug et andet eksempel. Knuserkaj. Hvis der er en, der kommer forbi en kanal, som hedder Knuserkaj, ikke? Så er det jo lidt mærkeligt, hvis han trykker på sin første video, og så bliver han bare spammet direkte ind i videoen. Husk at subscribe hvis I er nye. Jeg har ikke set nogen videoer, men så må jeg jo hellere subscribe, altså. Jeg ved ikke, om man kunne kalde den ubørnevenlig, fordi du sagde jo bare, jeg kommer og dræber dig. Har den også slettet sit liv, eller hvad? Jeg tror, den kom til at... hvad hedder det nu, når man sletter en app, og så installerer den igen? Louis, har du lootet det her hus? Har du lootet det hus her? Jeg har et bedre smøl. Nej, vi er lige i gang med en video. Jeg gider ikke spille endnu. Jeg kan ikke spille endnu. Vi har brug for noget content for fuck helvede. Jo, jeg laver en YouTube-video. YouTube kan ikke høre dig lige nu, fordi jeg er altså headset på. Så min kanal kan ikke høre dig. Men jeg kan sagtens sige, hvad han siger. Han siger, han hader YouTube, guys. Unsubscribe til Bitte Smølf. Hashtag right now. Louis, der er nogen henne med mig, som faktisk taggede mig på et tidspunkt, så det vil jeg gerne lige... Nej. Hvor er det irriterende, det der. Fucking svin. Jamen, hvad fuck er det, der larmer sådan i baggrunden? Okay, kan du ikke lige få din chatmotor til at holde kæft? Okay. Okay, det er fint. Jeg kan godt forstå det. Louis, ved du hvad der er irriterende? Når du lige har kastet en klinger, så efter du har kastet den, så kan du ikke bygge. Du kan ikke bygge, når du lige har kastet en klinger. Det er fucking mærkeligt. Nej, Louis, det var så godt, at du skulle have den lidt op. Jamen, Louis nokkede ham. Ja. Ja. Hvorfor nikkede ham der Bittesmølf? Jeg kan da godt spille med ham, men det er jo bare ikke lige nu. Hvor lang har min video været indtil videre? 24 minutter. Det er længere end den fucking sidste. Bare mit fornavn og så efternavn. Nej, gennemgå. Ja. Du kan også bare søge på navnet på min video. Altså min første video, den hedder bare ny YouTuber på din skærm. Plus Fortnite. Jo. Bruno.
Olof, vil du høre det bedste navn på en YouTube-video? Okay, har du skrevet Kevin? G-U-L-D B-R-A-N. Nej, Brandsen. Nej, det er B-R-A-N. Og så D-S-E-N. Nej, det er G-U-L-D-B-R-A-N-D-N-S-E-N. G-U-L-D-B-R-A-N-D-S-E-N. Godt. Yes. Men prøv at søge på titlen på den video. Nej, det er B-R-A. Den hedder ny YouTuber på din skærm plus Fortnite. Meget original navn. Ingen har brugt det før. Det ved jeg godt. Fuck, nu jeg kommer. Hvis du rent faktisk ved, at du er nokket lige nu, så går det sikkert ikke, når du kigger på den. Ej, på din skærm. Ej, ikke på skærmkanalen. Nej, der skal ikke stå skærm. Nå jo, det skal stå, jo, okay, ny YouTube på din skærm, ja, okay. Og så plus Fortnite. Fuck. Nice, Olav. Ej. Olav, for fuck helvede. For fuck helvede, satan i helvede. Og jeg har ikke nogen kills. Infantry. Ja. What the fuck? Der dukkede heller ikke noget op på Noahs, da han søgte på mig. Men alligevel har jeg 12 seere på min første video. Ja. Jeg har sat launchpad, som vi kan bruge, når det er. Jeg har et våben til dig. Det er faktisk et epic våben. Det var ret dirty. Og drenge... alle sammen, alle der ser med, undskyld for, at I ikke kan høre dem, jeg sidder og spiller med. Jeg ved ikke lige nu. Jeg spiller med headset nemlig, så... held for den der vending. Nå, okay, du vil faktisk gerne få den. Jamen Louis, den blå som kan I herovre. Hey, hvordan fuck kom du forbi mig? Det var ikke meningen, du skulle det. Der er en pump deroppe. Nå, jeg går hen til launchpadden. Helle.
Hvorfor kender du altid hinanden for deres Fortnite-navn? Har du forresten skud? Nå nej, jeg har 31 skud selv. Ja, jeg har 31 her. Jeg går hen og camper ved launchpadden. Launchpadden. Og følg med mig. Den er lige deroppe, hvor du fighter Olav. Men Olav, ved du hvad jeg synes, der er mega sejt, selvom det lyder måske ikke så sejt, men det synes jeg bare, det er. Det er vildt fedt. Det er ham der Jørgen fra YouTube, han er subscriber til min kanal. Er det ikke fucking fedt? Jeg ved egentlig ikke, hvorfor det er sindssygt sejt, fordi det var mega nemt. Jeg skulle bare skrive, jeg har fået en ny YouTube-kanal med subscribe, og så gjorde han det egentlig. Men det er også fordi, der var en periode engang, da jeg fik 2.000. Den kommer. Men Louis, der var en gang, hvor jeg snakkede med, hvor jeg skrev med ham der i Jørgen over YouTube i kommentarerne, fordi jeg havde fået 2.000 kroner, så jeg selv kunne bestemme, vil jeg købe en Nintendo eller en cykel. Så skrev jeg til ham, jeg tror jeg vil købe en Nintendo, så kan jeg gøre alt muligt fedt med den. Og så skrev vi sammen også. Ja. Og så har... Jo, den fik jeg for et par uger siden. Nej, det var for mega lang tid siden. Så også ekstra skud ud til Jørgen. Jeg ved godt, jeg allerede har givet ham et shoutout, men jeg synes bare, det er så fedt. Eller, det er det med den. Forresten. Hej Bettesmølle, hvorfor fanden livede du før? Jeg tror du ville spille med os. Skulle du ikke eller sådan noget? Oh, fuck. Ja, nej, ja. Ja. Jeg overlever ikke det her. Nå jo, jeg har sgu da medkit. Jeg overlever. Ja, det er fucking enig i. Hvis videoen vil høre, hvad de sagde, så er det bare irriterende. Louis sagde, at det var irriterende, at zonen den ikke skadede shield. Eller når man tager fall damage, så tager den ikke shield. Ja, det er fucking irriterende. Psych. Okay, jeg skal nok være. Ja. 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 Nu skal du op på. Jeg går bare. Jeg kan ikke engang se, hvor lang tid min video har været, men jeg gætter på nogle 40 minutter eller sådan noget. Ej, pis. Jamen, det gjorde heller ikke. Jeg prøvede at danse. Og så hoppede den af sig selv. Okay, jeg gør ikke noget. Pis.
Olav, ved du hvad? Ja. Drenge, ved I hvad der er irriterende? Der står på YouTube, at jeg skal have 1000 subscribers, før jeg kan livestream på telefonen. Men jeg kan godt livestream på alt andet uden 1000 subscribers. Nej, det er sgu da fucking dumt. Nej, er det ikke over sin computer, han gør det, når han spiller Fortnite? Ja. Jeg tror, der er nogen her. Der er nogen. Ja, det ved jeg, men der er nogen her i til, så hvis du lige kunne stige ud af bilen. Hej. Send, er det fint, du er med i en video? Fedt. Det ved jeg ikke. Nej, det er ikke en bue, det er en kanon. Han er mentalt ustabil. Han er mentalt ustabil. What the fuck? Okay. Ja. Jeg ses, Olav. Okay. Ja. Okay. Ja. Okay. Ja, hej. Okay, jeg tror, jeg er nødt til at slutte den her video, for den er 37 minutter lang. Jeg håber, I kunne lide den. Ja, hvis I gerne vil have flere, så husk at like, subscribe. Og nice. Nu han fik lige bananskinnet. Det skal vi lige se på video. Det skal vi lige se på video, nu. Tag lige på, ikke? Så kan vi lige se det på video. Det her, det er content. Okay, husk at se. Ja. Ja. Okay. Husk at se den her video, hvis I vil have flere, fordi hvis jeg kun får sådan en visning, så ved jeg, at så vil I ikke se min YouTube-kanal. Men jeg vil gerne lave flere videoer, fordi så er jeg sikker på, at jeg på et tidspunkt får flere visninger, ikke? Fuck, mine tænder er egentlig hvide, når man ser i kameraet. Nå. Okay, det har taget den her outro har taget 1 minut. Ses.